Hej alle sammen. Sidste mandag lavede jeg jo chicken wings, og det er jo altså fantastisk. Men kyllingen er jo noget af det mest alsidige. Og i dag vil jeg lave en af de kyllingeretter, jeg tror, jeg holder allermest af. Hver gang jeg laver den, bliver jeg bumpet tilbage til barndomsland. Når hjemmet begyndte sådan at dufte af grydestegt kylling, så vidste man, at det var en god dag. Jeg har spist et hav af dejlige kyllingeretter i mit liv, men der er nu noget helt særligt over denne her. Eller måske er det bare nostalgi, hvad ved jeg. Men jeg tror nu, at vi er flere, der har det sådan. Ikke mere snak. Nu skal huset dufte af grydestegt kylling med den skønne sovs, man får ud af det. Og der skal selvfølgelig kogte kartofler til og frisk agurkesalat og rabarberkompot. Så bliver det vist ikke mere dansk og mormoragtigt. Og jeg begynder med rabarberkompotten, som jeg synes hører sig til, når det nu er rabarbersæson. Jeg skærer et lille bundt rabarber op i små stykker, ned i en gryde med den, og en teskefuld vaniljesukker på, og to store skefulde sukker. Og så røres det godt sammen og får lov til at stå og trække i en halv times tid. Når jeg kan se, at jeg begynder at trække væske ud af rabarberen, og sukkeret er ved at være opløst, tænder jeg for blusset og lader rabarberstykkerne simre for svagt blus under låg i 6-8 minutter. Og så ser det sådan her ud. Og rabarberen skal helst ikke være helt kogt ud. Lad kompotten køle af og sæt den derpå i køleskabet. Og så går jeg videre med agurkesalaten. Jeg høvler skiver af agurk. Og kommer skiverne i en skål og drysser den med salt og lader den trække i en times tid. Så laver jeg en lage af 2-3 dl almindelig lagereddike og 1-2 dl vand og giver lagen 3 store skefulde sukker og et godt nip salt. Og masser af friskkværnet peber. Og sådan en syltelage er lidt spørgsmål om personlig smag. Nogle vil måske have den lidt sødere, nogle lidt syrligere, så det er svært at give helt nøjagtige mål. Bland godt og lad lagen stå til sukker og salt har opløst sig. Sådan der. Og så må man smage, om den mangler noget. Og jeg synes, at den smagte, som den skulle. Så vrider jeg veden af agurkeskiverne. Og kommer den over i lagen. Og så skal den bare stå og trække på køl i nogle timer. Her har vi kyllingen, og den skal krydres godt med salt indvendigt. Og den får også en god håndfuld persille ind i sig. Og så krydres der grundigt med salt udvendigt. Og den får også lidt peber. I min stegegryde kommer jeg lidt olivenolie og en god klump smør. Og når det bruser op, kommer jeg kyllingen i. Og nu skal den brunes på alle sider. Først på undersiden, og derfor den vil lov til at stå ca. 4-5 minutter. Så vender jeg den med et par grydeskeer op på siden. Og så får den lidt tid der. Og så om på den anden side. Og endelig vendes den, så brystet også brunes af. Jeg kommer lidt urter ned til den. Løg, gulerod og bladselleri. Og endelig vender jeg den helt igen, så ryggen vender nedad. Hvorpå jeg hælder 5-6 dl god hønsefond på. Så lægger jeg låg på og skruer helt ned for blusset. Og nu skal kyllingen bare stå og simre i ca. 50 minutter.
Jeg stikker lige en kniv i lårene for at se, om de er møre. Og det var de. Så jeg fisker kyllingen op og lægger den på skærebrættet. Og så sig skyen over i en mindre gryde. Jeg giver skyen et par deciliter fløde. Og så skal den bringes i kog. Den jævnes med maizena, rørt ud i lidt vand, til passende tykkelse. Og hvad det er, det bestemmer du selvfølgelig selv. Så skal den have en squeeze kulør, for det er jo en brun sovs, vi laver. Og så smages det til. Det var fint med salt, men den manglede friskkværnet peber. Og et lille drys sukker til at fremhæve smagen. Sådan. Perfekt. Og så er det sådan set bare at servere. Selvfølgelig kogte kartofler. Et stykke bryst. Og et underlår. Rigeligt af den skønne sovs. Og agurkesalat. Og rabarberkompot. Og så er der mad. Og jeg mener, der er jo bare ikke noget ondt at sige om grydestegt kylling. Og den sovs, der kommer ud af det. Helt fantastisk. Og jeg er altså ligeglad, man må godt mose kartoflerne i sovsen. Og lige lidt af den friske agurkesalat. Og den søde, lidt skarpe rabarberkompot. Og ved I hvad? Gammeldags kylling med det hele. Det er altså en livret, der holder 100%. Jeg vil altså ønske, at jeg kunne sende duften gennem skærmen. Men det kan jeg jo altså desværre ikke. Så du må lave den selv, og det håber jeg virkelig, du gør. Næste gang vi ses, så bliver det igen i det sydfranske køkken. Vi har mulighed for at tage et ekstra smut derned, og det skal man jo ikke sige til os to gange. Så kig med på næste mandag fra kl. 16, hvor der atter kommer en ny opskrift her på kanalen. Ha' det godt så længe. Hej med jer.